Ud af 10 børn i udviklingslandene, hvor mange der kommer i skole? Det gør... Det tror jeg, der er 5, der gør. 7-8. Det er nok 9, tror jeg. 8. Jeg tænker 3 eller sådan noget. Ja, 3 ud af 10. 3. Ud af 10 børn i udviklingslandene vil jeg tro, der kommer 1 i skole. 3, 4. 5 i hvert fald, tror jeg. Så tror jeg 4 kommer i skole. 4. 2 ud af 10 er mit bud. 9. Jeg har virkelig gjort en fremskridt. Jeg er ikke så positiv. Nej, jeg ved ikke, det var ikke et meget klart svar på mig. 4. Nej, okay, 9, ja. Det er godt, ikke? Ja, det er vi. Okay, det går meget bedre, end jeg tror jo. Det var perfekt. Det var også bedre. Hold da ferie. Verden er jo blevet bedre.